Kirsten Lund Jensen. Jeg er økologichef i Landbrug og Fødevare. Det er der meget fokus på i Danmark, at man gerne vil have en lavere kvælstofudvaskning. Og derfor har man ligesom belønnet økologer for at have den her lave kvælstofudvaskning. Der bliver regnet på, hvad det leverer som virkemiddel. Hvad leverer økologien i forhold til en konventionel? Så er der et lavere klimaaftryk, fordi det ikke er lige så intensivt. Det har vi spillet ind, og det har universiteterne også spillet ind, da vi havde sådan en proces op til, at der skulle laves en landbrugspolitisk aftale om grøn omstilling af dansk landbrug. Så der var økologien skrevet ind som virkemiddel. Jamen, jeg hedder Sybille Kyed og er landbrugs- og fødevarepolitisk chef i Økologisk Landsforening. I Danmark der har vi en rigtig stærk økologipolitik, som er etableret som et samarbejde mellem Økologisk Landsforening som interesseorganisation og alle andre aktører, der er relevante inden for økologi og staten. Det vil sige, at man har faktisk haft et tæt samarbejde med staten om at sætte mål for vækst i økologi i det danske fødevarelandskab. Og man har brugt økologien som et miljøpolitisk redskab, hvor man aktivt har brugt økologi til at sikre rent drikkevand, til at sikre et rent vandmiljø, og man har også skrevet økologi ind i landbrugets klimaaftale. Så dermed så er vækst i det økologiske areal nødvendigt for at leve op til den klimareduktion, som det samlede landbrug skal præstere. Det er også helt afgørende, at markedet vokser. Og der har vi sammen med staten brugt de offentlige køkkener som en indkøbsmuskel. Man har formuleret et mål om, at 60% af fødevarene i de statslige køkkener skal være økologiske. I Danmark har vi virkelig etableret et rigtig stærkt privat-offentligt partnerskab omkring økologi, hvor staten investerer i udviklingen af økologien, både den faglige udvikling, men også markedsudviklingen. Og der har sidenhen været flere handlingsplaner, hvor man i samarbejde med myndighederne går ud og både beskriver, hvad er udfordringerne i forhold til, at økologien kan vækste i Danmark, og udpeger, hvilke handlinger skal vi sætte i værk for at overkomme de udfordringer. Og det er handlinger både inden for det faglige og inden for markedet og inden for forskningen. Jeg heter Kjersti. Jeg driver en landbrukseiendom i Solør. Det jeg tenker er ganske vesentlig er den økologiske bidraget i forhold til å kunne finne løsningene på de store utfordringer som verden står overfor, særlig i forhold til miljøsiden. I en tid som vi er i nå kan klare å ta den der lederrollen i forhold til å utvikle landbruket i enda større grad for fremtiden og generasjonene som kommer etter oss. Og det tenker jeg også er viktig å ta med seg hjem, at man faktisk kan få mer av det økologiske inn i offentlige innkjøpsordninger. For det er bare sånn som man har hatt diskusjoner med Forsvaret nå. Hvorfor har man ikke det på agendaen der sånn? Jeg heter Hanne Sofie Juntene Jensen. Jeg er økobonde. Sammen med mannen min så driver vi Steinura gård i Hamarøy. Jeg lar meg inspirere til alle mulighetene vi har i Norge, for vi har absolutt alle forutsetningene for å få til en god økologisk satsing. I Danmark så virker det som at de har hatt en mye tydeligere satsing på økologisk produksjon, for de har sett det i sammenheng med miljø- og klimautviklingen, at det er nødvendig. Og så jeg har lyst til å savne kanskje litt den satsningen i Norge. Jeg skulle ønske at det var liksom en tydeligere linje på at dette er fremtiden.